Nu kommer årets store danske eventyrfilm. Jeg ved ikke engang, hvad en vildex er. Vi er den vilde natur, som vogter. Jeg tror godt, den kan lide dig. Rådet beder den udvalgte træde nærmere. Lover du at beskytte den vilde verden mod det onde, der truer os? Ja. Vildheks i biografen 11. oktober.